Jeg står nu her med Dennis Jensen, som er bybuschauffør hos Keolis. Hvorfor skal vi have nye busser? Ja, vi har jo 42 gamle busser, eller 40 busser, som er helt tilbage fra 2000 til 2005, og de er ved at være færdige. Og så har man valgt at kigge lidt på miljøet, ikke også? Og brændstoffen, den koster jo penge. Så derfor så har de valgt at så købe 20 nye hybridbusser. Hvad er fordelen ved de nye busser? Jamen det er jo, at når bussen starter op, så starter den op på el, og så kommer selvfølgelig dieselmotoren og tager over. Så du sparer jo faktisk opstarten i brændstof. Det er cirka 20-30%, afhængig af hvordan du kører den. Hvor mange nye busser kommer der? Der kommer helt nøjagtigt lige ved 40-42 helt nye. Der kommer 6 af den, du står i her, og 12 af den store lange ledbus, som er fra Volvo. Og så en 20 stykker af Iveco. Så det er en helt pæn chat. Hvad er forskellen på en hybridbus og en almindelig bus? Jamen det der hybrid, det er, at bussen her, den har jo en dieselmotor, og så har den også en elmotor. Og elmotoren, den starter op, når bussen står stille ved et lyskryds og starter op. Så der er det elmotoren kører, og så har den nogle store batterier op på taget, som hjælper elmotoren til at komme i gang. Det er der forskellen ligger. Hvorfor kommer de nye busser både fra Volvo og Scania? Der kan jeg kun gætte lidt, men jeg tror, det er for at prøve lidt af de forskellige mærker, som ikke låser sig fast kun på ét mærke. Det er simpelthen for at... Den ene har jo sine ting, ikke også, og den anden har sine andre ting. Så det er lidt derfor, at de har... Hvad jeg tror, det er, så har man valgt lidt forskelligt. Hvorfor skal vi have nye busser, når vi også snart får letbanen? Det er jo, fordi vi er så mange mennesker i Odense. Nej, men altså, busserne skulle jo skifte sig alligevel. De var jo utrolig gamle, dem vi havde. De var jo fra 2000, ikke også, og var virkelig udtjent. Så den nye firma, Keolis, de kommer så lige med en ordentlig ny vognpakke til os. Og det bliver kunderne glade ved i Odense, og også chauffører. Jamen, jeg siger tusind tak for en syge. Selv tak, herre.